Francis Dekov, den danske nier. Ikke den falske nier, men den danske nier, skal vi tale om i dag. Nikolaj Jørgensen, han har siddet stærkt på den position under Åke Hareide. Under VM, der havde vi lidt problemer med at få puttet den i kassen for den position. Så de næste par minutter her, dem skal vi lige bruge på at finde ud af, hvem er egentlig Åke Hareides foretrukne valg lige nu på nierpositionen. Lad mig bare lige starte med at skitsere den måske ikke alt for lyse situation. Det er nemlig sådan, at Nikolaj Jørgensen spiller ikke for tiden i Feyenoord. Kasper Dolberg spiller ikke i Ajax. Andreas Cornelius spiller ikke i Atalanta. Niklas Bender spiller. Han spiller venstrekant i Rosenborg. Og det var ligesom de fire typiske nier, som Åke Hareide har gjort brug af. Så ligger der nogen på kanterne, som måske kan blive aktuelle eller hvad. Det får vi også lige et svar på. Men sæt lige et par ord på, hvordan du lige nu ser den danske nier. Det er en udfordret position. Sådan en lille kuriøs ting er jo, at man kan jo godt blive verdensmester uden en nier, som laver mål. Det så vi jo med Frankrig. Altså, Giroud har ikke et skud inden for rammen ved den her slutrunde, så det kan jo godt lade sig gøre. Når det så er sagt, så... Ej, spøg til side. Er det ikke at foretrække, det er det ikke? Nej, det er det ikke. Og vi har heller ikke lige så meget individuel klasse rundt om ting som Giroud, som Frankrig har med deres kanter osv. Ej, jeg synes, at det er bekymrende. Det må være bekymrende for landstræneren. Det må være bekymrende mest fordi, at vi så til slutrunden, at vi var meget udfordrede, når først, at det skulle gøres færdigt. Og der var meget debat, hvem skal egentlig spille, og hvorfor er den ene med, hvorfor er den anden ikke med, og så videre, så videre. Så på den måde er det jo ikke, det er jo ikke rar læsning for dig, og det er ikke rart at lytte til, at der var rigtig mange spillere, som faktisk ikke spiller i øjeblikket. Og hvad gør man så? Jamen, du er nødt til at gå med nogle af dem, som er i form, hvis du spørger mig. Og det er en Brathwaite, som var den spiller, som sagt, der kom ind i landsholdslejren med bedst momentum og viste et eller andet sted. Og også, han havde noget at byde ind med, han havde noget at gå på mod og noget uforudsigeligt på en eller anden måde. Og så kan man tale om, der blev givet lang snor til dem, Pione sidste år eller ej, men det blev, som det blev. Men det er en spiller, som er kommet tilbage til Middlesbrough efter sit ophold i Bordeaux og scorede i sin første kamp. Har genvundet pladsen der, selvom han ikke rigtig følte, han passede ind. Så det virker som om, at han stadig er i et flow, som gør, at han kan gøre en forskel. Så har vi selvfølgelig Victor Fischer, som også kan gå op og spille 9'er-positionen. Men det kan godt være, at vi skal lave en informationsændring, for at du ikke skal spille med den her store faste 9'er, som vi har set. Men måske i den første kamp, den første testkamp mod Slovenien, tror jeg det bliver. Slovakiet, skal spille i noget, der ligner i en 3-5-2 måske, for ligesom at kompensere lidt for en position, hvor vi er udsat. Så er du det, du tror, han hælder mest til nu, Åke, eller i hvert fald vil prøve det, og sige, så prøver jeg med Fischer og Brathwaite op foran, eller hvad, den er meget, meget svær i øjeblikket. Der er jo selvfølgelig også nogle, der er en weekend endnu, det kan være, at Nikolaj Jørgensen spiller i aften, de spiller mod Trenchen, ja. Tror jeg, det er, det hedder. Det er jo også for Slovakiet, er det ikke det? Ja, det må du ikke spørge mig om, men det er i hvert fald en gammel kending af Superligaen. Ja. Det er Ricardo Muniz, som har dem, og de vinder altså den første kamp 4-0. Så det Kæmpe succes. Han er dernede. Men ikke desto mindre, så kan det være, at han kommer i gang nu her, og så er der en kamp i weekenden, og så ser det måske anderledes ud. Det kan være, at Cornelius kommer til at spille også. De spiller jo også noget kval, så vidt jeg ved. Eller er alene klar til FCK. Det er de måske allerede. Det er også ligegyldigt. Men der kan nå at ske nogle ting endnu. Men jeg tænker sådan, som grundlæggende har vi jo et uenigt landshold, som også har gjort sig i den her trebakkæde med windbacks. Jeg mener, det er nogle af de positioner, hvor vi er allerstærkeste. Også på midterstopposition, der har vi rigtig mange dygtige. Så det gør jo, at vi faktisk måske godt kan gøre det, og så kommentere for, at vi mangler en stor stærk nier. Hvad Åke kommer til at gøre, det bliver meget, meget svært. Det er svært for mig at spore, men det er i hvert fald et alternativ. Fordi de to spillere, som vi har i form i øjeblikket, de vil faktisk klæde hinanden. Så det kan godt være, at vi spiller lidt mere småbold, hvis man kan sige sådan, ikke så mange lange bolde, men det kan også befordre vores spil. Så nu tænker jeg lige lidt videre, ikke? Ja. Så det vil sige, at det, hvor du tænker, at vi faktisk også har nogle upsides, det er på nogle wingbacks, altså hvor vi har gode folk, en
Det kunne være en Riser for eksempel, ikke, der har spillet den flere gange. Mm. Der er folk på U21-landsholdet. Mads Mini har faktisk gjort meget. Han har så ikke været landsholdsaktuel før. Men Dalsgaard kunne også fungere på vingbakken. Der er en Rasmus Nissen, som spiller... Ikke særlig meget. Ja, men han kommer ind ned i Ajax. Men han skal nok komme. Han er skifter og kommer op, bliver ofte. Og vi ved, Stryger kan både spille stopperposition, men han har også spillet meget i på wingback, både som venstre og højre i Udinese. Ikke? Så på den måde, plus at vi er rigtig godt besat på stopperpositionerne. Altså der har vi jo både AC spiller ikke så meget i øjeblikket, har ikke gjort så meget preseason for Chelsea med nye træner og sådan, men vi ved, han kan det til UG og Slange, vi ved, Sanka kan det, vi ved, Simon Kjær kan det, Vestergaard kan det, så vi har så mange, der kan lige præcis det der. Så på den måde kan det jo måske give noget, og det kan også godt gøre, at vi ikke lige nu og her behøver at finde afløser for William Kvist, fordi så kan du spille med Delaney som lidt mere defensiv, og så kan du spille med Christian Eriksen som den anden, ikke? Så nogle ting, der kan komme til at give sig selv, men... Det er måske et vildskud, men det er i hvert fald et alternativ, som jeg tror, han har oppe i tankerne. Og bare for lige at kort illustrere, hvad det er for nogle hovedbrud, han kan sidde med i den forbindelse, Åke Harreide. Det er så vil jeg mit næste spørgsmål til dig være, hvad gør vi så med Sisto? Hvad gør vi så med Yusuf for eksempel, som kommer rigtig stærkt ud af VM? Han skal spille. Ja, og det var ham, jeg skulle have fat i, fordi han kan godt spille på 9'er position. Ja. Det er en mand, som er også kommet tilbage fra sin ferie, har spillet lidt for Leipzig og scoret mål og lavet assist allerede. Så det kan godt være, at det er bare ham, og så behøver vi ikke at lave alle de her ændringer, fordi så er det bare ham, der er vores nier i en kamp eller to, indtil de andre begynder at finde fodfæste igen. Så simpelt kan det også godt være, faktisk. Så det skal vi ikke, altså, vi må heller ikke male fanden på væggen. Der er altid en løsning. Spørgsmålet er bare, hvad der kommer til at, man siger, til gode se så mange spillere som overhovedet muligt. Og når det så er sagt, så kan jeg godt se Yusuf Poulsen som nier. Okay, vi tager lige en kort afrunding på den. Det vil sige, lad os starte med Slovakiet-kampen, rykker vi lige lidt til side. Så nu er vi på hjemmebane mod Wales der i den 9. september, mener der. Hvad for en formation starter vi i? Jamen, så spiller vi den, vi har spillet i så længe, som jeg kan huske, altså en 4-3-3. Og så er det, fordi der er nogle af de her spillere, som vi har talt lidt om, som er kommet i gang. Og hvem spiller 9'er? Jamen, så... Altså, jeg tror stadig, der skal noget til for, at Nicolai Jørgensen ikke er... Altså, hvis han, som sagt... Hvis han spiller og klar... Ja, vil gøre, så tror jeg stadig, det er ham, der skal vippe sig pinden af nogle af de andre. Mm. Der mener jeg ikke, at det her generationsskifte er kommet til endnu. Det kan også godt være, at det ikke er blevet sådan, men så har vi forhåbentlig en Andreas Cornelius, som har lavet det her klubskifte og er angiveligt på vej til Udinese, hvor han har fået noget spilletid, eller ligner en, som skal spille lidt, så kan han også godt gå op og spille 9'eren. Er du enig eller uenig med Francis? Skriv i kommentarfeltet, og lad os høre, hvad du synes, og hvem der skal starte inde på 9'er-positionen, når vi møder Wales i Nations League i Aarhus. Og kom også bare med et bud på formationen. Det er godt med nogle inputs derudefra. Tak fordi du så med.